Skal du bo med den her udsigt, så skal du se med her. Her på Margretheholm er der legeplads for børnene, hvor de kan hygge sig hele sommeren. Lige rundt om hjørnet, der ligger Copenhill, hvor der både er mulighed for at stå på ski og for at klatre på klatrevæg. Skal du bo tæt på det her, ligger Margretheholm lige her. Margretheholm, 4-værelses bolig, 8 minutter på cykel fra Nyhavn. Den her udsigt.